Vi lykkedes med at sænke vores vandstand ned i det niveau, vi skulle, for at gå videre med den her bundpropløsning, som jeg snakker om i det forrige afsnit. Og det er det, vi skal kigge på i den video her. Men først så skal vi kigge over på Maldrup-Enge-siden, hvor vi har lavet vores nye asfaltvej ned til bådklubben. Og vi er så småt i gang med at indbygge materialer til vores kommende fjordsti. Så læn jer godt tilbage og følg med. Vi har fået lavet vejen færdig asfalteret her. Vi har fået den hævet, så det kommer til at passe med vores kommende digekrone. Og der er blevet kørt en lille smule grus ud i grøften herude. Men det er jo ret, at der er noget, vi er færdige med. Det er faktisk blevet rigtig pænt det her. Der har været alle bekymringer med, om der blev alt for højt bumper, men det er faktisk blevet rigtig nydeligt stykke arbejde, som Munker og Cola stiger har fået lavet her. Så det her, det er faktisk færdigt arbejde, som det er lige nu. Så bliver kanterne lige lidt rettet til her, når vi er helt færdige, ikke? Men ellers så er vi sådan set ved at være der, hvor vi skal være. Der har fået lagt det her grus om bagved, hvor diget skal være. Og man kan allerede nu se konturen af, hvor den nye fjordsti skal ligge. De har begyndt at stille og roligt at få banket grunden op til det. Resten af grus har de lagt i depot herovre bagved, så det kan lige stå og afdræne lidt. Og så stille og roligt bliver det indbygget på selve diget, der skal ligge her bagved. Og så må vi lige se, om vi skal have lidt flere materialer med, men ja, det er et ordentligt bjerg, der ligger her, men der kan også være meget grus nede i den her slusecelle, som vi har tømt fra materialer nu. Det her, det er vores pumpe, som vi har sat i den her pejleboring, for ligesom at kunne afhjælpe det her vand. Og i den sidste video, der snakkede jeg lidt om, at vi skulle ned i de her -2. Og der gik faktisk ikke anden 2 dage efter jeg har optaget det sidste, så var vi nede i det niveau, vi skulle være i. Så mandagen efter begyndte de faktisk at grave hele det her, alt det her midlertidige grus, som vi har indbygget i slusecellen. Og det har vi lagt herovre bagved og ved at gjort klar til indbygge diget. Det lykkedes den her plan B med at få vandet ned i de her -2, som vi har håbet på. Og det, som de har gang i, det er at grave ned i -5,5, eller -6, tror jeg faktisk, er nede i, fra vandspejl af. Og så kan vi lægge 2,5 meter yderligere til her, hvor jeg står.
så de er ret langt nede med under vandet her. Vi kan se her, at der ligger sådan en stor stålramme, og det er et midlertidigt stræk, der skal være med til at holde vores spunskasse i slusecellen, for ikke at den skal kollapse med det her vandtryk, der er på udefra, og også med jordtrykket, der er inden fra de to andre spunsceller. Og den er jo dimensioneret efter, at vi skulle lave den her pumpeløsning, det vil sige, at vi skulle pumpe den helt tørt for vand, så vi kunne gå og arbejde tørt dernede. Så den er jo noget overdimensioneret nu i forhold til det projekt, vi laver nu. Og i det oprindelige design, og det kan I se på den tegning, jeg har lagt ind over her, der var faktisk en tværstiver, der går på tværs af det hele. Og den har vi kunne fjerne nu, heldigvis, for vi har genberegnet den her stålramme, og den, som sagt, er den overdimensioneret, så vi kan fjerne den her midterstiver. Skråstagen, der sidder ude i hver hjørne, dem bliver vi nødt til at bibeholde. Men det gør jo så også, at det bliver lidt nemmere at grave, fordi vi har gravet under vand for at få det her grus ud. Og det er jo ikke så nemt, når man skal rundt om alt det jern med den her store maskine, der står bag ved mig. Så de graver mere eller mindre i blinde. Men det har de gravet ud alt det, de kan, og på mandag der kommer der faktisk et dykkerhold, der skal spule alle de her spunsbugter rene. Altså alle de her bugterne, der går ind i spunsen, der står jo stadig både grus og kalk inde i dem. De skal spules rene, så det står helt rent spunsen, og det får de spulet ud, så det ligger på midten, og så kan de tage det sidste med gravemaskinen. Og det bliver vi simpelthen nødt til at gøre på den måde, fordi vi skal have vand til at stå i den her spunscelle eller slusecelle, som det er nu. Det næste, der så skal ske, når vi har fået gravet ned i det planum, vi skal ned i, jamen det er, at vi skal støbe den her bundprop, som er vores alternative løsning. Vi skal støbe 1,6 meter beton dernede som en kontravægt for det tryk, der kommer nedefra. Og jeg har lagt et link op til en video her, hvor jeg lige forklarer lidt, hvad det her tryk, der kommer nedefra, hvad det er, og det her bundbrud, som vi er så bange for. For at forklare det. Så det er i princippet en stor klods, vi lægger ovenpå, for ikke at bunden skal komme op, når vi begynder at tømme den for vand. Så kan man sige, hvorfor har vi ikke gjort det fra start af? Det kunne man jo sige, at i stedet for at køre det her pumpeshow her, som der ikke virker alligevel, så kunne vi bare støbe en stor klods dernede. Men hvis vi slet ikke havde pumpet noget vand, og at vi bare ville nøjes med at støbe den der prop ned, så skulle vi støbe 7 meter beton, bare for at lave den kontravægt. Og det er vanvittigt dyrt, og det er rigtig mange materialer, der går til for at lave det. Så derfor så har vi fastsat det her pumpeniveau til de her -2, og derfor så kan vi nøjes med at støbe de her 1,6. Støbearbejde, det kommer vi tilbage til lidt senere, når vi nu har fået renset ud og lagt bunden, så den er klar. Status er her, inden at vi går ind i påskeugen, det er, at vores stykker har fuld fart på med at få spulet vores spunsbugter rene. Materialerne, vi får gravet op hernede, er jo noget, det er noget gytis, og det er noget klistret pladerværk, der er blandet sammen med en masse grus. Så det er noget lidt halvstift noget, så det går ikke så hurtigt, som vi har håbet på. Der er 2 dykker i vandet her, når de er på, og de spuler alle materiale ud i midten. Sådan en stor gravemaskine, den kan tage dem op med skovlen. Og vi er langt det meste af det, der er vi faktisk nede i -5,5 meter, og det er dernede, vi skal ned. Så det går sådan set fint med at få det op, og herinde vi går ind i påskeugen, der skal vi have det sidste materiale op, fordi på onsdag, inden vi går på ferie, der kommer betonbilerne og skal støbe det her renselag, vi skal lave først. Det er en 40 cm betonplade, vi starter med at støbe i bunden, der ligesom skal indkapsle den her fjordbund, der består af alt det her mudder og sand og grus. Så vi har lagt en prop over det, så når vi skal støbe det tykke betonlag, så ikke det hvirvler op ovenpå imellem de 2 lag.
Så det er det, vi håber på, at vi kan nå, og det skal vi nå, for betonbilerne de er bestilt til at komme her på onsdag. Så vi kan få støbt det, så kan det nå her over påsken, og inden vi kan støbe vores endelige bundprop, som skal ligge oven på den. Godt gang i vandet her, som det er lige nu. Det er fordi, det er på vej til at blive ebbehevet, altså lavvande, så alle vores vand inden for havnen er på vej ud. Det her har jo også været godt for dyrelivet, der skal passere slusen, mens vi bygger. Der er jo fri passage her med fisk og andre dyr. Og folkene, der går her på pladsen, de siger, at når de kommer om morgenen, jamen, så begynder hajerne at lette rundt omkring, fordi de har fundet ud af, at fiskene de står her omkring ved. Og dyrelivet herude har jo taget lidt det her til sig, at det er bare den nye normale. Altså, vi har jo lappedykker, der ligger og svømmer rundt lige herude på den anden side og fisker. Og svanerne, de ligger også og svømmer rundt op lige der, hvor vi går og arbejder. Og inde i søen herinde ved siden af, der er jo masser af dyreliv og fugleliv, der bare flyver rundt, og som om, at intet sker herude. Og det er jo det her, at dyrelivet det tilpasser sig jo i den her nye normal, der bliver her, og finder ud af, at jamen, noget er en ulempe. Vi kan ikke svømme den vej igennem, vi kan så svømme den her vej, og andre finder ud af, jamen det er en kæmpe fordel, at der er det her, for nu er alle fiskene, de er lige her omkring ved, så nu kan de nemt få sig et måltid mad. Og det er jo lidt sjovt at observere også, når vi går og laver de ting her. Midt i vores påskeweekend, og vi her onsdagen, inden vi gik på ferie, eller inden Munk gik på ferie, der lykkedes vi at få støbt det første renselag hernede. Forud for det stykke arbejde, der, som jeg i talsatte lidt før, der har der været dykker i vandet, der har spulet alle de her spunsbugte rene fra materialer. Vi har ikke kunnet nøjes med bare at spule. Vi har også brugt et såkaldt mammutsug, som er i princippet en forvokset undervandsstøvsuger. Og det er det, vi kan se på de her videoer, lægge ind over her. Det er det her springvand, der står ude i midten af vores spunscelle. Og det er ikke for sjov skyld, at den står derude. Den gør, at der ligger faktisk en dykker inde under det her nederste jernstræk, som man ikke kan se. Man kan lige ane konturen af den på den her dronevideo her, at der ligger et stort stykke metal nedenunder. Men til det, som vi ser her, der ligger blotlagt over vandet. Fordi vores langarm, altså en stor gravemaskine, ikke kan komme ind og grave ind under de her stykker stål, der ligger nede under vandet, så har de gravet en rende ude i midten af bassinet. Og så det her mammutsug med det springvand, det står så og pumper materialer, som dykkeren suger op ud under metallet. Det suger den så op, og så bliver det så bundfældet sig ned i den her rende, og så kan vi så tage det med gravemaskinen bagefter. Det her dykkerarbejde, det er jo specialistarbejde, fordi de kan ikke se det nede. Altså, der er ingen sikkerhed. Det er ligesom at dykke rundt i en skål med brun sovs. Så det er jo med at føle sig frem. Og det vi kan se her på kanten, hvor de går med den her jernstang, det er simpelthen for at måle vanddybden derude. For vi skal ned i det her minus 5,4 til overkanten af fjordbunden.
Og det skal jo graves ud og være faktisk forholdsvis plant, sådan så vi kan støbe de her 40 cm beton, så ikke at vi får et lag, der er 20 cm den ene side, og så 60 cm den anden side, fordi vores bund ikke er trukket rigtigt af. Så det bliver der hele tiden målt med den her jernstang, hvor der er en plade på bunden, og lige snart vi kan mærke, eller arbejderne kan mærke bunden af fjorden, jamen, og vi ved, hvor vi skal være, jamen, så kan de gå videre til det næste sted. Så det er jo lidt følelser frem, og det er jo ikke sådan en eksakt videnskab det her. Ude i midten, der måler vi med gravemaskinen, for der er en GPS på den maskine, der så, når han sætter skovlen ned på bunden, jamen, så ved han lige nøjagtigt, hvor dybt den er nede. Alt det her, det bliver så ret af, og der er blevet svejst nogle vinkeljern på nede i det niveau, og så bliver der trukket nogle strækbånd på tværs. Fordi det her renselag, vi skal støbe ned i bunden, det skal jo være så jævnt, som vi overhovedet kan, og det skal være ret af til nogenlunde plan overflade. Så dykkerne, de kan mærke sig frem til det. Alt det her beton, det bliver lagt ud med en stor pumpe, og så dykkerne, de ligger så nede, og så trækker betongen af dernede med slangen, og så kan de hele tiden føle sig frem til, hvad højde de har lagt betongen ud. Inden vi begynder med vores beton, der bliver der løbende taget prøver af det materiale, der er nede på fjordbunden. Og det er jo det, vi har kæmpet lidt med det her gytje her, som er en let jordart, når det er blandet med vand. Det vil sige, det er noget organisk materiale og noget grus og sand. Så der bliver løbende taget prøver af det, for det kan ikke nytte noget af vores vægtfylde af det beton, vi hælder ned på fjordbunden. Det er tungere end det her jordlag, der er dernede, for så synker det simpelthen bare ned igennem pløret, og så lægger sig ned oven på kridtlaget, som er længere nede. Så der bliver hele tiden taget prøver af det, der har været en geotekniker på, der siger, god for nu er vi klar til at støbe. Og faktisk så er det sådan, at vi har bestilt beton til klokken 12 her i onsdags, og det var faktisk først klokken 10:30, at vi havde det sidste go for, at nu kan vi støbe. Så det var sådan lidt nervepirrende, om vi skulle aflyse bilerne i sidste øjeblik. Der er cirka støbt 10 kubikmeter hernede beton, og det skal nu stå og binde af her hen over påsken, eller så hærde af. Og så skal hele overfladen, den skal støvsuges, og alt vandet, det skal skiftes, så der er rent vand dernede. Og så kan vi støbe de sidste 120 cm med den her bundprop her, og det satser vi på, at vi kan nå at gøre her i ugen efter påske. Her onsdag den 23. april, der lykkedes det os at få støbt det sidste del af vores bundprop. Vi har fået helt de sidste 1,2 meter beton på, så vi samler op at have en prop, der er 1,60 meter i tykkelsen. Og det er jo virkelig godt fjernsyn det her, fordi jeg var på arbejde, da de støbte det sidste, og det gik noget hurtigere, end de lige havde regnet med, så jeg nåede ikke at komme tilbage, inden den sidste bil var kørt. Desværre, så jeg har ikke noget video af, at de kører her med betonkanonen og pumperne. Men der er en lokal fotograf, som er ret god til at tage billeder ud, og der har jeg lige lagt et billede op af her, hvor vi kan se, hvordan at støbningen den så ud med bilerne. De kørte med 4 lastbiler i pendulfart fra Nykøbing for at få støbt det sidste her. Og samlet set, der har vi støbt omkring 340 tons beton ned i det hul her. Og nu er vi ved at være godt trætte af at kigge på det vand, der er hernede, og planen er, at her i næste uge, mandag, der skal vi have pumpet helt tørt, og så skal vi se, om det holder tæt. Vi kan se rundt omkring i spunslåsen, at der kommer en lille smule vand ind rundt omkring, men det er småting, og det er jo noget, vi kan holde tørt. Så der bliver en pumpesump hernede, hvor vi hele tiden pumper i. Støbningen forløb rigtig fint efter planen, og lige snart vi har fået pumpet hele cellen her tom, så begynder vores betonfolk at komme på, og skal begynde at lave armering til den bundplade, der skal være der, hvor vi skal have vores porte til at lukke op imod. Og nu er vi jo tilbage på sporet der, hvor vi egentlig skulle have været, da grundvandssænkningen skulle, fra den dato, hvor den egentlig skulle virke. Jeg har lagt en lidt tegning op her, hvad der egentlig er støbt her nede under vandet, fordi man kan ikke se noget som helst. Det foregår nede under vandet, og man kan ikke engang se bundpladen, selvom vandet faktisk
er ret klart igen, da alle sedimentet har bundlagt eller bundfældet sig. Men det, som I kan se her, det er, at vi har gravet ned til de her minus 5,5 meter under fjordoversiden. Vi har sænket vores vand til minus de her 2 meter under fjordoverfladen. Og så har vi så først støbt et renselag, som vi har lagt ud. Og derpå så har vi så kunne støbe den her sidste del af bundpladen på de her 1,2 meter. Så når vi er oppe på den her bundprop på 1,6 meter og samlet set 340 tons. Og det er simpelthen nok til, at vi kan modstå det tryk, der kommer ned fra fjorden, altså det her vandsøjletryk, der er ude fra fjorden, så ikke vi får vores bundbrud. Og når vi har det her, og det er hærdet af, jamen, så kan vi så flytte vandspejlet helt ned, altså det vil sige, at vi kan pumpe tørret ind i cellen, og så kan vi komme til at arbejde med vores betonarbejde, der skal foregå herinde, hvor der skal støbes en bundplade, vi skal have støbt nogle sider, inden at vi kan skære hul i spunten, og vi kan få bådene til at sejle igennem igen. Når vi så støber så stor en betonplade, som vi gør her, der udvikles en masse varme, og der har vi at lave beregninger på, hvor mange gange vi skal støbe det. Og det gør man ved, at man kører det igennem nogle computerprogrammer med den givende betontype, man har til rådighed. Altså det er jo betonværk over i Nykøbing, som vi skal vide, hvad de har i deres siloer, hvilken betontype de kører, eller cementtype de har. Fordi det er jo ret væsentligt for, hvordan at betonen modnes, som man kalder det. Så alt det her, det er kørt igennem på computerprogram, hvor man regner på, hvor meget varmeudvikling der bliver hen over 48 timer, som den her primære hærdning, den foregår på. Fordi hvis vi får for meget varmeudvikling på, og det kan blive altså virkelig varmt det her, det kan blive op mod 100 grader varmt, jamen så slår vores beton revner, og så er den ikke tæt. Og det er vi jo selvfølgelig interesseret i det her type arbejde, at det skal være så tæt som overhovedet muligt, og at den har den styrke, den skal have. Så der er blevet lavet computersimuleringer på det, og det viser så, at hvis vi vil starte med at lave et renslag på de her 40 cm, så den sidste del af støbningen på de 120 cm, den kunne vi lave en gang. For oplægget var faktisk, at den skulle have været støbet 2 gange. Men computersimuleringen viser, at det kunne vi, og det er jo selvfølgelig sammenholdt med, at vandet det stadigvæk er så koldt som det er. Der er jo virkelig god køling på med det vand, der er omkring, som det er lige nu. Og alt er jo blevet støbt under vand. Det er blevet lagt ud af dykkere, og det er blevet trukket af dykkere under vand i komplet blinde. Men der er blevet trukket en masse snore på kryds og på tværs, sådan så de har kunne føle sig frem, hvor overfladen på betonen er, i forhold til den højde, vi skal ende ud i. Og det er jo ret vigtigt, ikke, at vi får støbt det her for højt, fordi så er der ikke plads til den bundplade, vi skal have, og så får vi ikke den gennemsejlingsdybde, som vi skal have. Men når vi får pumpet tør, så finder vi ud af, hvor godt det lykkes. Det vi skal kigge på i det næste afsnit, det er jo så det her betonarbejde, vi går i gang med. Der skal laves noget armeringsarbejde, der skal laves en del smedarbejde, for det skal svejses fast i spundscellerne hernede, eller på spundsjernen hernede. Så det skal vi kigge med på i den næste video, som der bliver lagt op. Læg en god kommentar, eller skriv et spørgsmål herunder, så vil jeg prøve at svare på det så godt jeg kan. Og så skal vi huske at holde en god tone. Det er I rigtig gode til. Jeg har kun oplevet positive tilkendegivelser på det, som bliver spurgt ind til hernede, og det er fedt. Det er rigtig fedt, at der bliver bakket op omkring det, vi går og laver hernede. Abonner på kanalen, og husk at dele videoen, hvis der er andre, der kunne have interesse i det her stykke arbejde, vi laver hernede. Tak fordi I så med.